en håndfuld af dem, for jeg er lavet tør. Ja, giver du prøve at kigge med? Right. Ja, det er nok. Og så frem igen. Sådan. Og så øger du op ad langsiden. Godt. Ja, kom. Mere. Godt. Igen. Rigtig. Og løsne igen. Og tilbage. Og tilbage. Og tilbage. Så rigtig. Overgang til skridt. Anspring til kontragalop. Bravo. Godt. Godt. Rigtig. Øges godt igennem. Det er lige meget skridt. Skridt, reager nu. Der skal du stoppe med det samme, i stedet for bare at lade den trage frem i hånden, ikke også? Så. Løsne. Ja, så øger du frem. Kom. Ja, bravo. Og tilbage igen. Og øger igen. Bravo. Ind over midten, overgang til skridt. Kontra. Kom videre. Nej, ikke med kroppen. Ikke med kroppen. Spark nu med sjenklen. Sådan. Det skal du ride med sjenklen, ikke? Det er det, der er opgaven her, ikke? Ja. Sjenkel. Ja. Ja. Så øger du diagonal. Rigtig. Det er kanon. shampoo. Tror du ikke, du skal smide den brygge, så tæt den for sol, eller? Jeg ved ikke, om man kan holde til det. Skal vi bare lidt Men der, ja. jeg kan bare kopiere den over, så kan du bare få dem igen, hvis du vil have det, ikke? Super, skide godt. Hils! Godt. Øger igen. Bravo. Hvor er den fin i dag. Godt. Så. Jeg har ikke set den så fin før, som den er her, Margrethe. Lav den let. Lav den let, ikke så hold i den. Lav den let, ikke så hold i den. Slip. Godt. Rid nu trav, slip. Rid trav. Slip. Slip. Sådan. Og frem. Slip. Og frem. Godt. Du traver ud, det er godt. Den skal ikke mere. Flot.